I den her video kommer vi til at lave en sekvens, hvor vi laver Parshvakonasana, Trikonasana og Ardha Chandasana. Tre stillinger, som passer rigtig fint sammen i et flow. Så still dig på foran af din måtte. Og træk vejret. Indånding. Sæt dig ned, mens du rækker dine hænder op. Utkatasana. Udånding. Fold forår. Indånding. Se frem. Forlæn ryggen. Og udånding. Træd tilbage til planken. Vi laver en vinyasa. Så sus skulderbladene tilbage og ånd ud og hele vejen ned. Og læg på maven. Pak tæerne. Træk skulderbladene tilbage i en cobra. Tag en ekstra vejrtrækning, hvis du har lyst. Og husk, du behøver ikke følge flowet præcis med min tegning. Løft hofterne tilbage til hundestrækken. Og løft din højre fod så højt du overhovedet kan. Tag 5 vejrtrækninger her, hvor du spreder fødderne fra hinanden. Hvis du har lyst, kan du gå til fingerspidserne på din højre hånd og gør alt, hvad du kan for at strække din højre side. Etbenet hundestræk. Træd frem til ydersiden af din højre hånd og drej den bagerste hæl ind og ned. Sæt din højre hånd på indersiden af din højre fod, sådan så dit knæ og overarm rører hinanden. Løft din venstre arm op i sidevinkelstilling Parshvakonasana. Træk vejret. Og du kan presse dit knæ ind i din overarm og din overarm ind i dit knæ og se, om det giver dig afsæt til at rulle den øverste skulder tilbage. Imens du forlænger ud gennem toppen af hovedet, forlænger nakken. Hold benene, hvor de er. Løft dig selv op igennem en kriger 2. Og placer nu din venstre hånd på dit lår. Du kan også vælge at lægge hånden på din lænd. Nu rækker vi den højre arm frem og op. Og tilbage i en kæmpe cirkel og åbner den højre side. Træk vejret ind i ribbenene. Dansende kriger. Okay, vend tilbage til en kriger 2. Stræk dit forreste ben. Og fra en kriger er stillingen lidt lang, så man kan godt lige forkorte lidt, hvis det er. Placer din højre hånd på dit lår. Og nu glider vi hånden ned af benet, indtil vi lander i Trikonasana. Trekantens stilling. Her kan du prøve at presse din højre hofte ind under den venstre, så du finder et stræk på din øverste talje. Igen forlæng nakken, og du vælger selv, om du vil kigge i væggen, eller kigge op på din øverste hånd. Husk, at du kan bøje dit knæ, hvis du føler, at det bliver overstrakt. Og det vigtige er at mærke et stræk på dit inderlår eller dit baglår på det forreste ben. Det er lige meget, hvordan stillingen ser ud. Okay, se ned til din fod. Nu vil vi træde frem på den højre fod og balancere og bruge højre hånd på gulvet. Hvis det hjælper dig til at strække benet, at du har noget at holde på, så vil jeg helt klart anbefale dig at bruge en yogablok eller en stak bøger. Så du virkelig kan få højde nok til, at din krop kan vende sidelæns i Ardha Chandrasana halvmånestilling. Sidste vejrtrækning. Rigtig godt. Og fold forår og ned. Vi lander i en forbøjning. Jeg stiller lige min yogablok eller bøger over på den anden side. Indånding, se frem. Udånding, træd tilbage eller hop tilbage til en planke. Og udånding, sænk halvvejs ned eller hele vejen ned. Indånding, træk skulderbladet tilbage i bagoverbøjning. Udånding, løft hoften tilbage. Down dog. Løft dit venstre ben så højt du kan. 5 vejrtrækninger. Husk, du kan komme op på fingerspidserne på venstre side. Og kig under din venstre armhule. I sådan en form for twist.
Okay, se frem, træd frem. Drej den bagerste hæl ind og ned. Organiser dig, så du kan blive på fingerspidsen eller ground hele hånden. Overarm og knæ skal være limet sammen. Løft den højre arm op. I Parshvakonasana, som betyder sidevinkelstilling. Mærk efter, om hele din bagerste fod er i gulvet, inklusiv yderkanten. Mærk bagsiden af din krop. Kan du trække vejret ind i lænden, ind imellem dine skulderblade og i nakken. Det er en rigtig god stilling til at varme op til Trikonasana. Indånding, løft til Kriya 2. Placer din hånd på dit lår. Og fortsæt så med at tegne den største cirkel du kan med din venstre hånds fingerspidser tilbage. Åbn den venstre side af kroppen. Husk at blive ved med at bøje det venstre ben. Vend tilbage til en Kriya 2. Her kan du nu strække dit ben, justere fødderne, som du har brug for, og glide så din venstre hånd ned af venstre ben mod Trikonasana. Hånden kan enten være blive på skinnebenet, eller du kan snige den ind på indersiden af dit skinneben, indtil dine fingerspidser rører gulvet. Uanset om du har bøjet ben eller strakte ben, er målet at mærke stræk på det forreste bens inderlår eller baglår, og den øverste talje. Så træk vejret ind i hvad end du mærker i det her øjeblik. Okay, se ned. Bøj benene, så du kan hoppe lidt. Jeg hopper frem, træder på venstre ben. Balancerer. Man kan starte i det små med alting lidt bøjet, lidt vendt nedad, og så udfordre sig selv mere og mere til at åbne op sidelæns. Måske endda, hvis du rigtig udfordrer dig selv, begynder at løfte dit blik og kigge på væggen, eller endda kigge på din øverste hånd. Super svær balance. Husk, man lærer kun ved at øve sig, så ingen skam i, hvis man falder og kæmper lidt derhjemme med det her. Man må gerne tage en risiko og have det lidt sjovt med det hele. Okay, lad os vende tilbage til en forbøjning. Bøj benene, så du kan sveje lidt fra side til side. Slap af i nakken. Og lad os slutte sekvensen af med en Utkatasana. Sæt dig selv dybt ned. Ræk dine hænder op, så tommelfingrene peger opad. Klem inderlårene sammen. Træk vejret i Utkatasana. Indånding. Rejs dig selv op. Tag armene ned.